meget stort skridt at tage og satse på det ene forslag. Det er selvfølgelig nogle dejlige tilskudskroner, der ligger, cirka 20 millioner kroner om året. Men 20 millioner kroner om året, det er 1%, ikke engang, af det bloktilskud, som de 5 kommuner får fra staten om året. Og hvis man ser på en anden tilskudsmodel, vi har været igennem omkring mål 2-midlerne, jamen der fik vi postet, jeg tror det var omkring 250 millioner kroner i Sydfyn over 6 år, fra 2000 til 2006. Og konklusionen på det var, at det ikke gav den udvikling, man forventede. Tværtimod, så kunne man jo godt frygte, at de tilskudsmidler kunne blive noget, der langsomt lægger vores egen og vores område endnu tungere på hovedpuden. Så når effekterne af en nationalpark er så usikre, så skylder vi altså både os selv og vores efterkommere først at samarbejde om at få lavet en overordnet plan for, hvad de bærende elementer og visioner for fremtidens Sydfyn skal være, og ikke kun forlade os på en snæver tro på en nationalpark. Det bliver nemt til et snævert syn, hvor vi overser alternativer, som med måske større sikkerhed kan højne vores velstand og bosætning på Sydfyn, både til glæde for natur og for mennesker. I stedet for, så synes jeg, at vi skal bevare retten og motivationen til, at vi og vores efterkommere aktivt kan spille med og ansvarligt bruge alle de kort, vi har på hånden i dag, uden en nationalpark. Både for naturens skyld og for menneskets skyld. Tak. Tak skal du have. Roligt. Så får du ordet fra Støtteforeningen. Kan du lige holde øje med situationen? Det kan jeg tro. Ja, det jeg vil starte med at sige, det var faktisk det sidste, som Rico han havde fat i. Det er behovet for samarbejde. Det er kolossalt vigtigt. Og det er også derfor, jeg har taget imod tilbuddet om at stille op her. Og så skal vi have respekt for hinanden. Det tror jeg også er et meget, meget vigtigt budskab i denne proces. Fordi det er jo rigtigt, som det blev sagt op på Mols Bjerge, der er sket en meget, meget stor splittelse. Og den er der jo tendenser til, at den også er på vej hernede med den debat, der kører lige nu. Og jeg er i hvert fald ikke fortaler for splittelsen. Jeg har ikke fokuseret på konflikten. Jeg er bekymret for den udvikling, vi har på Sydfyn. Det er derfor, jeg står her i dag. Jeg er bekymret for den høje ledighed, der er på Sydfyn. Jeg er bekymret for den skæve aldersfordeling, vi har på Sydfyn. Jeg er bekymret for den beskæftigelsesstruktur, vi har på Sydfyn. Og vi husker grafen fra starten af, den første graf. Der var nogle tal, der var over indeks 100, og så var der nogle tal, der var under indeks 100. Og det er især dem under indeks 100, jeg er bekymret for. Selv er jeg tilflytter fra København. Jeg har valgt at flytte fra København, og jeg har valgt at bosætte mig hernede. Og det er jo interessant, når samtidig mange sydfynboere flytter fra området. Det er jo det, der er med til at bidrage til den skæve udviklingstendens, vi har i mangel af arbejdskraft på nogle punkter. Det med samarbejde og respekt, der er kigget lidt på Skeptikerforeningens formandsparagraf. Nu læser jeg paragraferne op, så kan vi lige overveje, hvad der egentlig står, og om jeg er enig i det, der står her. Skeptikerforeningens formål er at sikre, at ingen ejere af fast ejendom er omfattet, uden at den enkelte har givet tilsagn. Det er jeg 100% enig i. At sikre, at alle aftaler, som indgås i forbindelse med en eventuel kommende nationalpark, er frivillige. Det er jeg 100% enig i. At sikre foreningens medlemmer indflydelse på grænserne for en nationalpark, men det har jeg sympati for. Det kan jeg jo ikke, da jeg ikke er medlem af foreningen, så at søge at beskytte enhver ejer af fast ejendom imod lovovergreb og forvaltningspraksis. 100% enig. At sikre, at der som minimum betales fuld markedspris for tvangspåkrævende hindringer, restriktioner til borgere og erhvervsliv. 100% enig. At formidle medlemmernes vilje og lyst til at passe på og udvikle naturen i samspil med udførelsen af erhvervsaktiviteter. 100% enig.
At arbejde for vilkår, der sikrer udvikling og overlevelse af erhvervslivet, at den kan jeg også kun være 100% enig i. At påvirke så love beskytter lodsejer af borgere samtidig med, at naturen og kulturarven tilgodeses, den er jeg også 100% enig i. Hvor kom jeg til her? At arbejde på at skabe forståelse ved frugtbar dialog med politikere og embedsmænd til løsning af opgaver, 100% enig. At deltage i den offentlige debat og synliggøre foreningens argumenter, ja, det er også det grundlag, den her støtteforening arbejder på, så det er jeg også enig i. At foreningen går ind for den enkeltes ret til at indgå frivillige aftaler til alle sider, ja, 100% enig. At sikre foreningens medlemmers indflydelse i en eventuelt kommende bestyrelse for Nationalpark Sydfyn, den er jeg også enig i. Det er enormt vigtigt, at den kommende bestyrelse har repræsentanter fra begge sider. At sikre, at en eventuelt kommende bestyrelse for Nationalpark Sydfyn kun består af medlemmer, der bor i området, ja, sådan er det jo også i de andre nationalparker. At sikre begrænsninger kun kan opnås som følge af love og forordninger, der gælder for borgerne og erhvervslivet overalt i Danmark. 100% enig. Ingen særlov i nationalparken. At koordinere foreningens medlemmers indflydelse i nedsatte arbejdsgrupper ved Nationalpark Sydfyn. Og der melder jeg lige pas, fordi den her formålsparagraf er jo fra foråret 2009, før arbejdsgrupperne blev nedsat. Og den forening, jeg repræsenterer, blev først dannet i august 2010, så på det tidspunkt var arbejdsgrupperne slut. Men I bemærkede, at jeg var faktisk enig i det hele. Det synes jeg er tankevækkende. Der var ikke en eneste sted, hvor jeg sagde, puha, kunne vi ikke lige sløjfe lidt af på den her? Puha. Så hvad er det egentlig, vi er uenige om? Hvorfor er det nødvendigt, at der er en støtteforening lige pludselig, når vi er så enige, som vi er? Når vi tager alle begreberne ud og piller dem fra hinanden, frivillighed, alt det her, vi er enige. Det, jeg tror, der er enormt vigtigt, det er, at vi virkelig ser hinanden i øjnene og spørger, hvad vi vil med Sydfyn. Hvad er det for en udvikling, vi vil med Sydfyn? Det er jo rigtigt, som det bliver sagt, at det er enormt svært at spå om fremtiden. Jeg skal heller ikke spå om fremtiden. Men jeg har valgt at blive formand for støtteforeningen, fordi jeg har valgt at tro på fremtiden. Jeg har valgt at sige, nej, jeg vil ikke tale Sydfyn ned. Jeg vil ikke fortælle, hvor elendigt det er hernede, og det kan gøres uden alt muligt andet støtte. I kan se på graferne, det går ikke godt. Når jeg siger det med, at jeg ikke vil tale Sydfyn ned, så er det fordi, hvis vi siger, at det kan gøres uden nationalpark, ja, men det ved vi jo dybest set ikke, om det kunne. Vi ved faktisk ikke, hvordan området havde været hernede, hvis ikke der var mål 2-midler. Nu var der mål 2-midler, så vil jeg bare sige, der kan I selv se, det nytter ikke noget. Jamen, hvordan havde det været, hvis ikke de mål 2-midler var? Det er et hypotetisk måde at gribe det an på. Vi ved ikke, hvordan det havde været, hvis ikke der havde været en EU-landbrugsstøtteordning. Det er en hypotetisk måde at gå ind og analysere fortiden. Det, der er problemet med meget af den her debat, det er, at vi kommer lynhurtigt til at sige, at det kan også lade sig gøre uden. Og det er muligvis rigtigt. Men for mig at se, så er nationalparken især en måde, vi kan samle som et projekt på og markedsføre os ud af til på. Hvorfor diskuterer man en nationalpark på Sydfyn og ikke på Nordfyn? For at blive udpeget til en nationalpark, så skal den være national og internationalt interessant, det område. Og derfor kan man starte med at spørge, er der noget, der er nationalt og internationalt interessant på Nordfyn? Det er lidt af det, ja, det er der muligvis, ikke? Men det er lidt af det, der er udfordringen. Og det, der er spændende her på Sydfyn, det er, at vi har Øhavet, og vi har kulturlandskabet op til, eller ned til Øhavet. Det er det, der gør det her internationalt interessant, det område her. Vi kan, og jeg vil godt lige holde lidt fast i, at vi skal passe på, at vi ikke taler området ned. Vi kan starte med at spørge, hvilke landsbyer er interessante? Allerede det spørgsmål kan man næsten starte med at sige, at der er ikke nogen interessante landsbyer på Sydfyn. Så er vi i gang med at tale det ned. Jamen, der er ikke noget, der er interessant hernede. Så er vi i gang med at tale området ned. Turisterne vil ikke komme til. Vi skal have vendt den holdning, der hedder, jo, vi er enormt stolte af at bo hernede.
Vi vil godt gå rundt og fortælle i Jylland og i København, at vi bor på Sydfyn. Vi vil gerne være med til at tiltrække både erhvervsliv og turister til Sydfyn. Men vi er selv ansvarlige for det. Hvis vi går ud og fortæller, ja, det kan vi gøre uden nationalpark, så kigger jeg lige på graferne og siger, og hvordan er det så lige det går? Hvordan er det så lige det går? De ting, der bliver sagt omkring sygehuset i Odense, jamen, hvorfor udelukker det ene det andet? Hvorfor skal man pludselig satse på et sygehus i Odense, og så sige, så behøver vi ikke diskutere noget som helst andet? Jamen, kunne man ikke både sige nationalpark og sygehus? Kunne man ikke både sige samarbejde med erhvervslivet samtidig med nationalpark? Hvorfor skulle man sige samarbejde med erhvervslivet, det kan vi gøre uden nationalpark? Jamen, hvorfor kan man ikke sige samarbejde med erhvervslivet på hele Fyn og en nationalpark på Sydfyn? Hvad var det, der gjorde, at det pludselig blev skubbet til side og sagt, enten er det ene eller det andet? Jeg vil meget gerne fokusere på, og det er også derfor, jeg startede med at læse formandserklæringen op fra den anden forening. Jeg vil meget gerne få, og jeg kigger lige på avismanden, jeg vil meget gerne håbe snart, at medierne begynder at fokusere på, at vi kan godt sammen. De her to foreninger har måske et forskelligt grundlag, men jeg tror, vi har det dybest set det samme mål, at kæmpe for Sydfyn. Det tror jeg ikke, vi kan blive enige om. Jeg tror ikke, vi kan blive enige om, at vi ønsker frivillighedsbegrebet. Så noget, der kan pisse mig af i øjeblikket, det er, når jeg bliver skudt i skoene, at det bliver bare eksproprieret. Og så siger jeg lige, stop nu. Vi læste lige op, og jeg sagde 100% enig. Vi kan ikke ekspropriere. Vi går heller ikke ind og siger ekspropriation. Alle love kan laves om. Det er jeg fuldstændig enig med. Fuldstændig. Men denne her lov, nationalparklovgivningen, er besluttet af samtlige partier i Folketinget på nær Enhedslisten. Kan I forestille jer en revolution, der skal ske i Danmark, hvis Enhedslisten skulle få 90 mandater og dermed lave nationalparkloven om? Er der nogen herinde, der helt seriøst tror på det? Det betyder, at et regeringsskifte er ikke nok, fordi Venstre og Konservative og Dansk Folkeparti også sagt ja til det her. En videreførelse af regeringen er ikke nok, fordi Radikal, SF og Socialdemokratiet har sagt ja til det her. Det er næsten lige så svært som at ændre grundloven lige nu. Og det er ikke EU-direktiv, der ligger bag det her, det er national lovgivning, der ligger bag til det her. Det er det, jeg snakker om, når jeg siger, at vi er nødt til at tænke positivt nu, fordi vi kan sagtens snakke det ned og sige, at alt kan ændre sig i fremtiden. Ja, der er ingen af os, der kender morgendagen. Men vi kan have en indstilling, der hedder, om vi er positive over for morgendagen, eller vi har et sortsyn over for morgendagen. Og jeg har altså valgt i den her helt konkrete sag, der hedder nationalpark, at tage et positivt udgangspunkt for at være med til at løfte det her område. Og det vil jeg gøre sammen med nogle andre, og jeg vil gøre det i de 5 kommuner hernede. Jeg tror egentlig ikke har så meget mere at sige. Tak for ordet. Tak skal du have. Mit navn er Jørgen Jensen. Jeg vil gerne stille et spørgsmål til styringsgruppen. Er rapporten, som danner grundlag for vedtagelse af Nationalpark Fyn, er det et redeligt og troværdigt dokument? Det kan faktisk besvares med ja eller nej. Er det et redeligt og troværdigt dokument? Med andre ord, er de informationer, man finder der i, er de troværdige? Altså, er der lyd på? Jeg tror, der er ikke det. Prøv at... Ja. Altså, hvis du vil nøjes med, at jeg skal sige ja eller nej, så siger jeg selvfølgelig ja. Men hvad er det, vi skal stille spørgsmålstegn ved i rapporten, hvis